Hej, velkommen til Outside TV. I dag skal vi se på noget af et anderledes produkt. En revolution vil nogen kalde det. Det er Outinspire her, der har lavet The Cooker XA-modellen, der er en nytænkende brænder. The Cooker XA her er en noget anderledes brænder. Det er jo sådan, så vi normalt sådan har sprit eller træ eller gasbrændere. Ja, så er der multifuel også bevares. Så der er sådan forskellige måder at lave mad på, når du er på tur, koge vand på, når du er på tur. Men nu er der altså kommet en ny, det er på strøm. Og så kan man sige, ja, hvorfor skal vi det? Hvad med de andre måder? Er de ikke gode nok? Lad os nu se på, om der ikke er en idé bag det her. The Cooker XA her genererer jo ikke rigtig noget skrald, når vi er på tur. Det vil sige, at du skal ikke af med dine gasdåser nogle steder. Du har ikke nogen tomme flasker fra din fuel osv. osv. Den forurener jo som sådan heller ikke. Selvfølgelig lige når den bliver lavet, men det gør alle brænder jo. Men ellers så kører den jo på strøm. Du kan faktisk oplade den på solceller, men det kan vi lige komme tilbage på. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om selve brænderen. For det første så er den dansk. Det var sådan lidt en overraskelse, da jeg første gang så den. Kom ind på en hjemmeside, der med det samme var dansk, og jeg tænkte, ja okay, du kan jo selvfølgelig få dem oversat, men jeg fandt så ud af, at det er altså en dansk gut, der har opfundet den. Det er sgu meget sjovt, må man sige. Materialerne her er jeg også sådan lidt imponeret af, fordi det er high-end materialer. Det kan man også mærke på det med, altså lige så snart du får pakken og pakker det ud, kan du også mærke, at det er sgu et tjekket produkt. Det er noget, der er tænkt over. Det er ikke bare sådan et prøveprodukt, der er udgivet hurtigt. Der er altså virkelig tanker bag. Man kan sige, selve koppen her kan jo tages fra. Det er jo den, du skal bruge til at enten koge noget i, eller lave mad i, for du kan faktisk begge dele. Jeg vil også lige skynde mig at sige, at det her er jo som sådan ikke en test, fordi jeg har ikke prøvet den her endnu. Men jeg synes simpelthen, at den var så speciel, så jeg synes, jeg vil prøve den sammen med dig. Så i dag der skal vi lige prøve at se, hvor lang tid tager det at koge en halv liter vand, som vi nu plejer på de andre brændere, som jeg har testet igennem tiden. Og så synes jeg, at jeg selvfølgelig, når jeg skal ud, prøver den her, tager den med og ser, hvad den egentlig kan. Du har jo non-stick herinde, det er jeg også ret begejstret for. Man kan sige, altså aluminium til jetboils og så videre, det er ganske fint, fordi dem kan du som regel kun koge vand på. Men lige så snart vi begynder at komme over i madlavning, så er det altså bedst, at det ikke er på direkte aluminium, fordi der er noget med noget syre og sådan noget, der ikke går så godt med. Ikke noget, du dør af, men alligevel. Så er keramisk non-stick her altså det klart mest sikre, vi har indtil videre. Også jeg sige, i forhold til non-stick her. Det er godt nok trang, ja, så det er ikke for at skyde på dem. Men non-stick er jo pisgiftigt, hvis der går hul på et eller andet sted, og du så sidder og spiser som resterne af det. Ikke? Så det skal du selvfølgelig passe på med. Det skal du ikke her, fordi keramisk non-stick her, det går altså ikke rigtig i stykker. Jeg vil sige, jeg tror, at hvis du ødelægger det her, så har du altså også ødelagt resten af gryden, tabt den voldsomt, et eller andet. Det eneste, der bliver lidt spændende, synes jeg, og det, der undrer mig lidt måske, det er faktisk, at der ikke er noget håndtag på. Så spørgsmålet er jo, om de har lavet den så godt, så den her sådan set ikke bliver varm. Så jeg kan holde på den, når vi er færdige med at koge vand på den. Altså det er jo også, den står jo altså ret stabil, må man sige. Det er jo også klart, de her 9000 milliampere, der kører hernede i kogeren, at det vejer lidt at skulle have de her batterier i, og et system, der ligesom kan opvarme. Så det står ret stabilt, så det er ikke så meget det. Men når man skal stå og røre ned i, hvis vi skal lave mad i den, så er det jo rart nok, at man lige har noget at kunne holde på. Det kunne bare være et foldehåndtag eller et eller andet. Men vi må jo se, om de ikke har lavet den, så man simpelthen kan holde om den. Nu får vi at se. Ja, jeg fortalte om selve brænderen hernede, eller batteridelen, når man vil. Den er på de her 9000 milliampere, og det er jo sådan set ikke så meget igen, kan man sige. Der er, altså de fleste
powerbank, som vi render rundt med, det er jo de der 10 eller 20.000 milliampere. De der 9.000, de kan cirka lade en iPhone op 2-3 gange. Og det kan du faktisk, der sidder nogle udtag her på, så du kan også bruge den til powerbank. Det er intet problem. Og du kan også faktisk lade den op på solceller. Så det vil sige, at du kan altså have solceller med sat til, når du er ude på tur, og så står den sådan set bare og genererer gratis brændselsgas til dine brænder her i form af elektricitet. Det synes jeg altså, der er noget i. Nu har jeg desværre ikke. Audinspire her sælger selv et sådan stort solpanel. Så stort et solpanel har jeg ikke. Jeg har nok, hvad der svarer til halvdelen af det, de sælger. Men alligevel så går det faktisk forholdsvis hurtigt, man kan sige, at lade den op, hvis man... Jeg satte den til i går, fordi jeg tænkte, det kan godt være, der er altså nogle powerbanks, de tager jo en krig at lade op. Den her, den tager 4 timer at lade op. Jeg synes, det gik ret hurtigt. Jeg gik sådan og kiggede over, og der står jo hernede, der er der sådan en indikator, og den hoppede altså ret hurtigt op. Så der er ingen klager der. Det fungerede altså rigtig fint. Hvis du sætter solpanel til, det solpanel, som Audinspire her sælger til, så tager det faktisk nogenlunde samme tid. 4,5 timer at få ladt den her op. Det synes jeg er rimelig imponerende. Og det lyder sgu også plausibelt, for man kan sige, det er jo kun 9.000 mAh, vi skal lade op, så det burde faktisk kunne lade sig gøre. Det vil jo altså sige på en sheltertur eller anden sådan køjetur, et eller andet, hvor du kører ud og sagtens kan have nogle ting med, jamen så burde det her jo kunne give mening. Du burde faktisk kunne lade den her op i løbet af dagen, og så bruge den både morgen, middag og aften. Der burde også, skriver Audinspire, være til 4-5 måltider i. Og når de skriver måltider, så tænker jeg faktisk, at det er lavede måltider, det er ikke kogninger af vand. Så det er jo også ret interessant, fordi det gør jo måske nok, at den her burde kunne holde til en weekendvandretur, hvor jeg sådan set bare skal koge vand, lave min frystørrede mad, lige have noget kaffe og så videre. Det burde den her jo godt kunne holde til, og det er noget af det, vi skal ud og teste med den her, for det er jo sådan set ret interessant. Man kan sige, i forhold til, er der jo lige en myg her, det er der jo herude i naturen. Audinspire her, man kan sige, de skriver jo en masse fordele inde på deres hjemmeside, og det er der da helt sikkert. En af ulemperne måske i forhold til andre brændere, det er altså vægten. Den her, den vejer 1,7 kilo, hvor at man kan sige, til sammenligning, så er Jetboils, MSR's, Windburner og så videre jo nede på en 500-600 gram. Mange af dem er faktisk også lettere, helt nede på 300 gram, hvis du skal have sådan et system med. Så det er klart, at der fylder den altså og vejer den altså lidt mere end hvad de gør. Igen, man kan sige, fordelen er jo, at du ikke skal have gas med ud, der skal stå og væse og larme, og du har altså ikke den her skraldeforbrug, om man vil. Du kan også få gratis opvarmning til den i form af solceller og så videre, som du kan sætte til. Så der er nogle ting ved den. Der er også det her med, har jeg set nogle steder, nogen der skriver, jamen det er også godt, fordi så kan man bruge den, når der er afbrændingsforbud. Det kan du ikke, desværre. Det er sådan, så hvis vi går ind og læser på det her, så står der sådan, når du bare lige rammer en hurtig hjemmeside, jamen så står der, at jamen, du må ikke bruge gas og så videre og tænde bål, når der er afbrændingsforbud. Problemet er, hvis du læser lidt videre, altså går ind på styrelsernes hjemmesider, så er der faktisk også defineret, at du ikke må bruge hårdtørre og så videre. Altså du må ikke bruge noget, der simpelthen kan varme noget op. Det er vel det her med, at alt, der kan gå galt, det vil gå galt. Så alt er altså forbudt. Det er ikke sådan, så at du må tage den der med ud. Men det er jo klart, som vi lige så på her, som Audinspire faktisk også selv siger, den er jo forholdsvis sikker at bruge. Altså, jeg vil sige, jeg vil nok hellere have den her vælter inde i mit telt, end en gasbrænder at gøre. Man siger, bortset fra MSR, de har faktisk en sikring, der sidder og slår til, hvis den vælter, så burde der slå en sikring til hos MSR, som gør, at den stopper selv. Men andre brænder har den ikke, det vil sige, de vil jo fortsætte. Gas, der kører rundt i dit telt her, det er sgu ikke særlig fedt. Det gør den her jo ikke. Bevares, du får måske noget
noget vand eller madspild. Det er, hvad det er. Men du får det mindst ikke brændt alle dine ting af. Så på den måde er den jo lidt sikrere, og som jeg også lige viste, altså rimelig stabil. Der skal altså meget til, at den vælter. Det kan man ikke sige om andre brændere. Den er altså nok noget mere stabil, trods alt, men den vejer altså også en del, sådan en Trangia der, og er jo ikke på batteri. Anyway, jeg synes, jeg efterhånden er træt af at høre på mig selv. Skulle vi ikke prøve at tænde den og se, hvor lang tid den er om at koge en halv liter vand, så jeg også kan få noget kaffe. Der er en indikator herinde i. Nu skal vi lige se. Jeg skal lige have den hen, så jeg også kan se den. Det var der. Og der står også max. Sådan. Altså det er der jo mange af de her producenter, der skriver sådan en max på. Det er jo mere fordi, når vandet koger, så står det og spytter ud. Jeg tænker, at alle jer, der har haft eller har en jetboil eller anden gasbrænder, I har prøvet det der med, at man hælder op næsten til kanten, propper låget på, starter den. Man sidder og snakker med kammeraten, der lige pludselig fortæller en, din brænder koger altså. Og så står der kogende vand ud over, at du skal sådan ind og ramme den der gasregulator og sådan noget. Så derfor har de sådan en sikkerhedsmax hernede i, så det ikke sker. Der er bare de færreste af os, der overholder den. Jeg er nok også selv skyldig i det. Men anyway, her er 500 max. 500, altså en halv liter, ikke? Max på den her. Vi sætter låget på. De skriver selv, Audenspire, at det tager 9 minutter. Det er jo også en lidt længere tid i forhold til Jetboils 1,29, altså 1 minut og 30 sekunder cirka. 29 sekunder for at være helt præcist. Det går noget hurtigere, men altså, man kan sige, vi har jo som regel masser af tid ude i naturen, så lige den faktor går nok. Også kan man sige, hvis det er noget, der er lidt anderledes og spændende, så må vi jo se. Man kunne jo sikkert godt lave den meget, meget hurtigere. Det vil sikkert kræve meget mere power, og dermed også kræve noget mere vægt. Så det er nok sådan en balance, de har tænkt på Audenspire. Og som sagt, du kan altså også lave mad i den. Det er der heller ikke særlig mange andre brændertyper, som du kan. Anyway, man skulle kunne trykke her, det kan man også. Så starter den op, så skulle jeg kunne trykke en gang mere. Og ganske rigtigt, så begynder den at lyse herovre. Så det vil sige, at den er i gang nu. Så lad os prøve at tage tid. Jeg kan absolut ingenting høre. Det bliver lidt spændende. Hvis du var på Danish Outdoor Festival, så kunne det også være, at du faktisk mødte Audenspire der. De havde en båd og stod og fremviste den. Jeg kan også, mens den står her, jeg ved ikke, det er lidt ligesom Jetboils Minimo, da jeg fik den. Den er også sådan lidt lavere i det, fordi du kan regulere den så godt. Når der ikke er noget, der larmer, så sænker man automatisk stemmen. Ikke? Hvis du taler med en person, der taler ret højt, så taler du også selv højere. Men den gør så åbenbart, at jeg også taler lidt lavere. Anyway, Audenspire her, den koster normalvist omkring 3.500 kroner. Lige nu er den altså på tilbud. Du kan spare 29% og købe den til lige omkring 2.000. 1.995 kroner står den til. Altså, jeg synes ikke, at det er så galt, hvis man tænker på andre brændertyper på gas, som jo slet ikke har alt det her teknologi, som i princippet bare er nogle rør. Altså, det er det jo ikke. Det er lidt mere kompliceret end det, men det er jo ikke meget mere. Der er jo i hvert fald ikke en masse teknologi, som der ligger inde i den her. Det er jo altså noget mere primitivt, noget brændsel til, tænd for lortet, og så kører det. Så derfor synes jeg ikke, den er dyr. Jeg synes sådan set, især på de her 29%, at den er ganske tilforladelig. Jeg kan stadig ikke høre noget. Men jeg kan se heroppe, at der begynder at komme lidt tåge. Der er også lidt varmt dernede. Det var et spørgsmål om de der 9 minutter, om det er om det er afprøvet indenfor ved stuetemperatur, eller om det er her udenfor. Nu kan man sige, ja, jeg tænker, at temperaturen lige nu er vel omkring 18-20 grader, ikke? Så ja, det er sgu ikke så galt. Jeg må sige, at det er sådan meget normalt dansk sommer, ikke? Vi har med at gøre her. Så den bliver selvfølgelig også interessant at prøve, når det bliver lidt koldere. Og det er jo også klart, altså, det er nok ikke
en vinterbrænder det her. Det er jo som regel sådan, at når det bliver koldt, så begynder de her batteriprodukter altså at virke knap så godt, jeg synes. Det går der altså. Ja. Der sker der altså helt klart noget. Jeg vil næsten ikke. Jeg nænder næsten ikke at tage den af og ødelægge. Jo, der er også lidt bobler nede i bunden allerede. Jeg synes at det går forholdsvis hurtigt. Nå, men det var nok ikke virke om vinteren, men det skal vi selvfølgelig også prøve. Det er jo sjovt, altså sprit larmer jo heller ikke. Det bruger jeg dog ikke særlig meget, når jeg er ude. Det er sådan lidt mere besværligt end sådan en gasbrænder, ikke? Bare at dreje og tænde. Man kan sige, den her er jo så endnu lettere at bruge. Der skal du trykke 2 gange på en knap, det vil sige, at du skal ikke stå og tænder den nu. Jeg kan se mange, der står sådan og er lidt forsigtige, når de skal tænde gassen, ikke? Fordi der kan komme den her lille eksplosion. Ikke? Det samme med spritbrænderen. Den kan også være svær at se, er den tændt eller hvad. Så den kan også brænde. Og den her, den kan jo ikke noget som helst. Du trykker 2 gange, og så kører den. Det holder. Den brager der ud af. Der er bestemt noget, der ligner damp, der kommer op her. Det er sådan, så der er et stort hul herover, du kan bruge til at hælde, og så er der et mindre hul herover til, hvis du skal lave pasta og hælde vandet fra. Ikke? Så der er sådan set begge dele i låget heroppe. Det bliver selvfølgelig også interessant, når jeg skal have låget af og se, om det er rigtig varmt. Eventuelt, om man kan holde på den dut her, mens man hælder. De skriver inde på deres hjemmeside, at alle produkter er sådan high-end materialer. Så det kan jo være, at plastikken heroppe også kan holde på varmen, så jeg ikke brænder mig der. Det skal vi selvfølgelig prøve. Nu kan jeg begynde at høre vandet sige noget. Brænderen siger simpelthen ikke noget som helst. Faktisk kun mig, der larmer herude i naturen. Jeg holder kæft. Nu er den lige ved. Og nu. Så jeg ved faktisk ikke, det må jeg jo indrømme. Nu har jeg lige slukket den hernede igen. Men jeg ved faktisk ikke om... de skriver nemlig selv, at den koger op til 80 grader. Som jeg forstår det, så skal vand jo være 100 grader, før det koger. Jeg er ikke specialist, men det her, det er lige en bestemt vand, der kogte, der boblede. Når du nu laver mad på den, så bliver det jo også lidt spændende at se, hvordan den sådan fungerer i forhold til, varmer den sådan voldsomt op, så du virkelig skal stå og røre rundt i det, eller hvad. De har selv skrevet nogle forslag til, hvad du kan lave ind på deres hjemmeside. Så det kan man jo sådan til at starte med holde sig til. Altså alt fra suppe til nogle gryderetter og sådan noget, kan du lave i, ikke? Jeg tænker bare, regulere den sig selv, fordi man kan ikke regulere den i styrke dernede, eller har den bare rigtig meget at gå på, så man lige skal holde øje og dreje rundt og så videre for at lave mad. Det skal vi selvfølgelig prøve. Lige nu så var det bare lige en test på, om den kogte vand, og hvor lang tid det tog. Jeg synes selv, det gik lidt hurtigere end 9 minutter, men det kan godt være, at jeg bare har siddet her og rappet. Nå, men lad os se. Altså jeg kan godt... Og lige en myg igen. Jeg kan godt holde her. Den er så lidt varm. Hvad med den her? Den er slet ikke varm. Hold da op. Der er simpelthen overhovedet ikke. Den er en lille smule varm her, men ellers så var den faktisk kold her nede i. Det var lidt utroligt. Låget. Lidt varmere. Altså jeg vil sige børnehænder nej. Voksenhænder jo. Ja, det fungerer sgu fint det her. Ja, altså man kan jo også bare vælge at tage det der af, og så hælde. Jeg synes egentlig også, den hælder fint. Jeg synes ikke, den drypper. Nej. Og det ser sgu fint ud her. Altså, det dufter også af kogt vand. Det kan godt være, at det lyder lidt dumt, men kogt vand dufter jo sådan set af noget. Den havde den her lidt, hvad kan man sige, elektriske duft også. Det synes jeg ikke, den har nu, når den har kogt, men det bliver jo interessant nok at se her i kaffen. Smager den så af el, eller smager den af kogt vand, skulle jeg til at sige. Jeg skulle gerne smage af kaffe, men I forstår, hvad jeg mener. Lad os se. Det smager af kaffe. Så Out Inspire The Cooker XA her,
Den er sgu noget interessant, det må jeg indrømme. Vi skal selvfølgelig ud og prøve den og teste den rigtigt, så det her det var bare lige en test på hvor hurtigt den var om at koge vand, og så det her med at fortælle om, at nu er der altså kommet noget dansk, der er ret interessant og revolutionerende på det her marked, kan man vist roligt sige. Ja, så interessant. Jeg skal nok teste den rigtigt. Det er jo det, vi gør her på Outside. Tester produkterne rigtigt, inden vi udtaler os om det. Men se med, når vi er klar med det. Det skal vi selvfølgelig nok skrive på både Facebook og inde på vores hjemmeside, når vi er klar med det. Tusind tak, fordi du så med.